Hej alle sammen, velkommen til Dragon Guardians kanal. Jeg er Nick, jeg er Dragon Guardian. I dag tager vi Bean Boozled Challenge. Og det bliver lidt specielt, fordi jeg kigger nemlig væk nu. Så får I nemlig lov til at se, hvad for en jeg får. Det bliver den her. Sådan der. Ej, Juicy Pear. Jo, Juicy Pear eller Busmand. Fy for satan. Fy for satan. Fy for satan. Det smager bedre end Busmand. Nej, jeg kan stadig smage den. Yuck. Next. Og jeg lukker øjnene. Nu. Og 1, 2, 3 nu. Kokosnød. Er det ikke? Kokosnød eller baby wipes? Baby wipes. Den kan godt spise. Den er ikke værd end den der rådne æg. Sådan der. Nej, endnu en Juicy Pear eller Busemand. Ikke Busemand. Ja, Busemand. Jeg skal lige se hurtigt på en. Hold kæft, mand, jeg kan stadig smage den der fucking Busmand nu. Nå, videre. Denne gang kan jeg godt lide. Haps. Nej! Hvor er det ikke? Er der bare noget popcorn? Fy for satan! Det var røget æg. Så bare jeg får noget godt den her gang. Den er fed. Det er tandpasta eller blåbær. Dejligt. Blåbær. Igen, når jeg optager alene, så får jeg blåbær. Så skal jeg på det her plus. Vi tager 2 mere, så er det nok det. Chokoladepudding eller hundemad. Nu udlægger vi. Prøv for satan. Den sidste. Hvis det bliver en blåbær, eller hvis det bliver en blå, så tager jeg altså nogle gange mere. Og det bliver... Så er der mere ned igen. Det bliver blå igen. Så vi tager nogle gange mere.
Tandpasta. Så kan jeg få det en normal, en enmandsoptagelse. Hvad er det her? Hvad er det også den sidste blå? Nej, der er en mere godt. Nej, vi fanger faktisk 2. Og det er den her, vi mangler. Enten tutti frutti eller stinkende sukker. Ej. Det var stinkende sukker. Det var i hvert fald ikke tutti frutti. Så har den fået sådan en duft, desværre. Og det er simpelthen, jeg prøver at sige. Det var faktisk godt, jeg havde noget skyldt ned med. Nej, vi mangler faktisk 3. Så det er den næste sidste. Bræk eller fersken. Kæft, jeg hældte de fersken. Den sidste for den her gang. Det er en lime eller long clippings. Lime. Hold kæft, en fed indslutning. Så ja, det er Dragon Garden, der rykker ud her. Hvis I gerne se mere på mig, og de er sådan nogle som challenger her måske, så sæt formels op. Men I må også gerne have formelsen ned. Bare skrive noget i kommen, hvorfor I det svækker. Så er der ikke så meget andet at sige, at dragen her, han flyver ud. RIP.